Skal der komme et overlap her for Tobias Storm, skal være langt mere aggressiv i til løb. I stedet en afslutning fra Colijn. Den sidder lige på McCrory. Der har været scoring i Hillerød, hvor Hillerød har bragt sig foran mod Hvidovre. Hillerød, der nu er point med Esbjerg, som resultaterne er lige nu. Taber Esbjerg den her kamp, så vil Hillerød gået forbi. Afslutningen, som bliver drillet inden for Egidius. Tilbage til Tobias Storm. Fraulo afventer. Der kommer indlægget ind mod Gytkjær. Og nedfældsbold til Tobias Storm. Stor redning af McCrory, der kommer godt ud af sit mål. I denne sin afskedskamp for Esbjerg. Og vipper den ud til et hjørnespark. Hvor stod han lige pludselig umarkeret over Tobias Storm. Og så meget plads må man ikke give ham. Fraulo til Sandgrav, videre til Titans. Fine Lyngby-kombinationer. Colijn rundt om støttebenet. Colijn slår den ind. Kola kan ikke få den væk, så er det Tobias Storm! Stor afslutning, og han tager fra dernede for at holde fast i anden omgang. Lyngbyerne, som dog sidder lige på målmanden. Det er noget juks, han begiver sig ud i, og igen Tobias Storm får afsluttet resolut. Men lige midt i målet. Ja, den der kan ikke komme af til, den tager overlæggeren. McCrory på afvej, og ny stor mulighed til Lyngby. Centimeter fra en 1-0-scoring. Ja, det er Neil Pjerters, de er højst tæt på at få scoret her. Gytkjær og Bubakari er med. Det samme er Simon Colijn. Stadig Fraulo, der holder på kuglen. Redder ud til Vanso Titans. Og masser af spillere sigte efter. Det overlægger Tobias Storm. Storm afslutter 1-0 til Lyngby. Tredje gang blev lykkens gang for Tobias Storm, der first-timer den dag ind i mål. Og så faldt stemningen i Esbjerg efter et stort tryk fra hjemmeholdet. Og tæt på scoring ned modsat ende. Så kommer Lyng. Kola vil gerne lægge den til rette til et skud. Kola afslutter, og en afretning, der går i mål. Og så kom scoringen i Esbjerg, og det er da selvfølgelig John Kola, der scorer igen. 5. mål i 4 kampe for den brandvarme nigerianer. Og så eksploderer det i Esbjerg. På Hybel Arena Horsens. McCrory har styr på den bold. Og så er der plads til Renzo Titans. Står det tidligt indlæg. Der ligger Steindersson. Der er plads til en afslutning. Steindersson får testet McCrory. Så kommer et indlæg. Lasse Wien. Tilbage til Kola Wole. Kola Wole gør det igen! Han bliver dobbeltmålscorer, og så er de i front. Esbjerg på 2-1. Ja, igen. Froholt sætter Kola Wole. Det er en god aflevering til Bøndergaard, som får afsluttet. Så han kommer en afslutning. Svinger McCrory ud, en stor redning. Og et nyt hjørnespark til Lyngby, men de presser altså også på. Han glemmer en hug. Ja, så er dagens mest optimistiske forsøg for Larsen. Det er sådan set ganske fint sendt afsted. Her slutter det i Esbjerg.